TV3 News, velkommen. Sidste nyt. Knuds kaniner er fanget igen. Og hvordan går det så dernede, Ditte Dikkeldauer, dernede i Holstebro? Du er på. Undskyld hvad? Du er på. Nå. Hej Olaf. Ja, vi har tonset rundt hernede for at fange disse kaniner. Men vi har endelig fanget dem. Tilbage til dig, Olaf. Jeg siger mange tak, Ditte Dikkeldauer. Det var dog en fangende oplevelse. Videre til sporten. Tak, Olaf. Tove Hansen skadet for sæsonen. Hun kan ikke... Hej, skat. Hej. Ja. Bollerne. Anden stjernetur i kigposten ved Mælkevejen. Ja, hej, skat. Tilbage til dig, Olaf. Hvad med Tove Andersen? Hende vil gerne høre en færdig om. Nå ja. Olaf! Rosa er død! Olaf! Olaf! Olaf Rosa! Sig nu stille, jeg kommer til 22. level! Olaf! Kom nu. Rosa! Olaf! Olaf! Rosa! Kom nu! Ja, kom nu! Olaf! Olaf! Jeg har lige gang med 22. level! Olaf Rosa er død! No, se nu hvad du gjorde! Nu gik der game over! Hvad var det du ville sige? Altså, Rosa er død! Rosa, er hun død? Nede i programmet, Hvad skal jeg gøre? Sæt klippene på for sidste uge. Velkommen til Irak-dokumentaren. Jeg har klædt mig lidt på som en iraker, så jeg falder ind i mængden. Og nu vil jeg så interviewe en iraker. Mustafa. Undskyld, hvad sagde jeg? Ja, du sagde, at han er fed og lugter som et svin. Rulle med. Kom og Hanna! Hvad sagde jeg den her gang? Du sagde tyk svin. Ups. Det var slut for Irak-dokumentaren.